På grund af de indviklede kvalifikationsregler var der ikke tid til pjat, da landstræneren en måned efter kampen mod Spanien samlede tropperne til den sidste kamp mod Armenien den 15. november 1995. Klogt nok var landstræneren fremme med den store alarmklokke. For at undgå enhver tvivl krævede han koncentration og sejr over Armenien. Jeg ville ringe med den store alarmklokke for at gøre spillerne opmærksom på, at vejen til succes, det er, at vi spiller lige så koncentreret med samme tålmodighed og med samme disciplin, som vi gjorde, da vi mødte armenerne i Jerevan. Ja, selvfølgelig var det sjovt, men det var også, alvorligt på en måde. Ikke? Han sagde virkelig til os, at jeg mener sgu noget med det her, ikke? Og det synes jeg var alle tider. Så, altså, jeg tænkte sgu over det, ikke? Og jeg sagde, jeg synes det var meget smart. Altså, de der psykologiske tricks, der, ikke? De er mange gange vigtige. En total udsolgt og festklædt park var i stemningen til både dansk sejr og medfølgende kvalifikation til EM-slutrunden. Alle var klar over kampens betydning, og spillerne havde lyttet godt efter landstrænerens advarsler. For allerede tidligt i kampen var det et tændt og opsat dansk landshold, der ikke havde planer om at undervurdere eller give armenerne nogen chancer. Efter bare 9 minutter er det Peter Rasmussen, der fyrer kanonen af og tester for første gang Abrahamian i det armenske mål, og han kunne lige så godt blive varm, for det skulle blive en travl aften. Kort efter brænder det igen på i det armenske straffesparksfelt, og det tyder på et hurtigt dansk mål. Ikke begge kæmper, men igen Abrahamian, der vinder duellen. Igen var Mikkel Bæk en af de bedste danskere, og efter et kvarters spil viser han sit målinstinkt. Peter Rasmussen. Glimrende aflevering fra Michael Laudrup, og her er Mikkel Bæk. Men præcis som i kampen mod Kypern er han lidt for hurtig med glæden. Der bliver dømt offside, helt uforståeligt, for det var der ikke, men stadig 0-0. Men der skulle mere til at slå et meget tændt dansk landshold ud. Armenerne var presset i bund, og efter 20 minutter kommer belønningen. Michael Schönberg finder en åbning og bringer Danmark foran 1-0. Fortjent føring og bonus for presfodbold i højt tempo og godt sparket af Schönberg. Der gik næsten en halv time før armenerne bed fra sig. Udmærket frispark af Spajan, den var tættere på, end vi brød os om. Men retfærdigt nok lykkedes det ikke armenerne at udligne i den situation. Det var også deres eneste store chance i første halvleg. Derimod fortsatte Danmark i samme høje tempo, stadig med Mikkel Bæk i en afgørende rolle. Her er måske det bedste eksempel på, at det danske landshold endelig havde fundet manden i front. Fremragende gået af Mikkel Bæk, der totalt tørrer to armenske forsvarer og koldblodigt forbi Abrahamian i målet. Endelig får han godkendt et mål. 2-0 til Danmark, målscorer Mikkel Bæk. Herefter vadede vi i kæmpe målchancer. Michael Laudrup lægger bolden til Brian Steen Nielsen, og den kræver vist ikke yderligere kommentarer. Lidt efter er det Vilfort, der har chancen for at bringe os foran 3-0. Men vi nøjes med to kasser efter de første 45 minutter. Lidt magert udbytte til gengæld gav det høje forventninger om en målrig anden halvleg. Og der var der også kun gået et minut, da det første mål falder. Desværre til Armenien. Petrosyan får lov til det hele. Og sparker godt. Og så er vi pludselig kun foran med 2-1. Og det er faktisk både glimrende gået og sparket af Petrosyan, der dog burde være taklet langt tidligere. Peter Schmeichel uden chance.
Men da danskerne var kommet så over det hurtige armenske mål, var billedet det samme som i første halvleg. Her var det Vilfort, der igen var tæt på, men Vardanian får lige akkurat reddet på stregen. Og ikke nok med, at armenerne var hårdt pressede, så producerede danskerne chance på samlebånd. Det var desværre, de brændte direktørs aften. Michael Schönberg. Glimrende aflevering, bolden passerer til Michael Laudrup. Og det var vist også en chance, der var til at tage at føle på. Michael Laudrup, millimeter forbi. Og det danske uheld foran Armeniens mål fortsatte, så det nærmest blev komisk til sidst. Michael Schönberg er helt fri, men heller ikke han kan finde nettet. Ellers glimrende hovedstød af en total udækket Schönberg. Jo, det måtte bare være et spørgsmål om tid, før skarpheden var der, for det armenske forsvar havde for længst givet op mod dansk landshold, når det er bedst. Igen Mikkel Bæk, der slider sig fri, fremragende aflevering, også sådan en brænder en klassespiller som Michael Laudrup, ikke to gange i en kamp. 3-1 til Danmark, målscorer kaptajn Laudrup på flot, flot forarbejde af Mikkel Bæk. Og det var noget, der passede det danske publikum. Nu kunne de roligt bestille billetterne. Og en skadet lillebror kunne samtidig spekulere på, hvordan vi bliver europamester igen. Og på banen fortsatte kollegerne, som om de var bagud med 4-0. Den ene store chance efter den anden havlede ned over armenerne, der var dybt presset. Med muligheden til Peter Rasmussen med en lidt svag afslutning og ingen problem for Abrahamian. Peter Rasmussen spillede ellers en glimrende kamp med mange gode detaljer, men mål blev det ikke til, selvom man havde muligheder nok. Michael Laudrup tryller, fremragende aflevering til Peter Rasmussen, men igen lige på den armenske målmand. Genial aflevering af Laudrup, men ikke godt nok af Peter Rasmussen. Som bekendt gør det ikke noget at være beskeden, men chancerne og det flotte spil taget i betragtning burde det være blevet til mere. Men det kan ikke rokke ved, at Danmark vinder en flot sejr i den sidste EM-kvalifikationskamp med 3-1 over Armenien og dermed sikrer en plads ved slutrunden i England. Det er fantastisk. Det bliver den største oplevelse nogensinde i mit liv, og jeg kan godt love folk, at i dag der er en drøm gået i opfyldelse for mig. Hvad med det første mål på hjemmebane? Jamen, det er jo en ubeskrivelig fornemmelse. Nu har jeg prøvet to gange at glide uden det var mål. Så i dag, der vidste jeg ikke, det så ud til, at han heller ikke havde lyst til at give mig det mål det første, men alligevel så var jeg heldig at få mål, så jeg er ovenud glad, og så vandt vi derudover også. Det er fantastisk. Nu har det jo ligget i luften, siden vi slog Belgien. Vi vidste, at vi tog til Belgien, vi skulle bare have et point dernede, så det rigtig godt ud. Og vi fik 3, så skulle vi lige pludselig have et point mod Spanien, så det rigtig godt ud, så var vi der næsten. Og i dag skulle vi også bare have et point, så det hele tiden sådan ligget i luften, at vi nok skulle klare den. Men nu er vi kvalificeret, det er vidunderligt, og jeg glæder mig utrolig meget.